Stor er du Gud. Er det ikke en fantastisk proklamation at starte det her år med? At Gud han er stor. Uanset hvad vi føler, hvad vi oplever, så er det nogle af de her faste holdepunkter i vores liv, det er, at Gud han er stor. Var det godt at se jer? Godt nytår til jer alle sammen. Ikke nyt hår, men godt nytår. Det kan godt være, at jeg beder om nyt hår en gang imellem, men der er i hvert fald ikke sket det mirakel endnu. Jeg har glædet mig til den her formiddag, og jeg kunne godt tænke mig at benytte lejligheden til at sige tak til jer. Både jer, der er dukket op her, jer, der sidder i stuerne. Tak for det år, der er gået. Det er jo fantastisk, hvad vi har oplevet. Det har været op- og nedture af forskellige slags her, og sådan er det at være menneske, sådan er at være kirke. Men tak for jeres trofasthed, og tak til alle jer, der lægger ressourcer her i kirken, uanset om det er frivillighed, om det er økonomi eller hvad det er, så har jeg bare lyst til at sige tak til jer alle sammen. Yes. Der var en mand og kone, der sad og snakkede sammen i morgenbordet her, og så fortalte hun manden, at hun havde haft en drøm. Hun skulle snart have fødselsdag, så hun sagde til manden her, ved du hvad, skat, jeg drømte her i nat, at jeg fik simpelthen en stor, fantastisk halskæde af de mest smukke perler, og der blev hængt omkring min hals. Og så spørger hun manden, hvad tror du egentlig, det betyder? Og så kiggede manden sådan på hende, og så sagde han, ved du hvad, nu på søndag, når det er din fødselsdag, så tror jeg, du finder ud af, hvad det betyder. Så hun gik jo i stor forventning til, det blev søndag her, og så var der jo sådan en firkantet pakke, og så åbnede hun den op, og så fik hun en bog om drømmetydning. Har I prøvet at drømme? Det kan godt være, I drømmer om perlekæde, eller hvad I drømmer om her, men vi drømmer alle sammen. Og drømme er en del af vores liv. Og nu har vi lige startet vores nytår her. Og vi havde selvfølgelig nytårsaften. Og hvis vi sådan skulle lave en brugerundersøgelse af, hvor mange af jer så dronningens nytårstale? Der var nogen, der så noget af den, og nogen af den. Og hun gjorde det igen. Hun havde en fantastisk nytårstale, hvor hun benyttede lejligheden til forskellige ting. Hun benyttede lejligheden til at takke forskellige folk. Hun takkede beredskaberne. Siger brandmanden her. Det er rart at få en klap på skulderen en gang imellem, i hvert fald en gang om året. Hun takkede de forskellige øer, Færøerne, Grønland for besøgene her. Hun takkede forskere, som arbejdede omkring covid-19, og det er hun rigtig god til her. Hun brugte også lejligheden, og det synes jeg, hun er rigtig god til at sætte fokus på nogle ting. Og i det her tilfælde her, der var et af de ting, hun satte fokus på, det var de handicappede. Og den var ny. Den havde jeg i hvert fald ikke hørt, hende gøre før. Men hun satte også fokus på andre ting, og det synes jeg, hun er rigtig god til at gøre, vores dronning. Og på den måde her, så prøver hun egentlig at sætte en eller anden form for retning for de ting, som egentlig ligger på hendes hjerte. Og derfor så er jeg altid spændt på at opleve hendes nytårstale her. Hvorfor deler jeg nu det her? Jamen det her med drømme, på engelsk, der bruger man ordet vision. Vi kalder det visioner på dansk. Syner. Det er det, der er en del af vores liv. Men det her med at have visioner, det er noget, der er vigtigt for os. Det her med at have retning i vores liv, det er rigtig vigtigt for os. Ordsprogernes bog, der siger Salomon, som blev kaldt den klogeste mand på jorden her, han siger sådan her, at uden syner er folk ladt i stikken. I ældre oversættelse står der, at uden syner er et folk tøjlesløst. Og det billede, der bliver brugt, det er ligesom sådan en rytter, der har en hest med sådan to tøjler her. Og hvis ikke vi har de her visioner, hvis ikke vi har de her retninger her, så er vi svært ved at styre vores liv. Så jeg kunne godt tænke mig at starte det her år med at sætte fokus på noget, som Jesus han havde fokus på. Og jeg kunne godt tænke mig også at dele mine fornemmelser af, hvad jeg tror, eller beder, eller drømmer om, der kommer til at ske i den kommende tid. Både i vores nation, i vores verden, men selvfølgelig også her som kirke. Så jeg ved ikke, om I har lyst til at høre det. Der er tre, der nikker. Så går jeg efter det. Er det ikke rart? Vi kunne også selvfølgelig bare lukke her, og så gå hjem alle sammen.
Men det gør vi ikke. Jesus, han havde noget fokus, og var der tre ting især, som jeg godt kunne tænke mig at sætte fokus på den her formiddag. Nu sagde Gert her, at jeg kommer til at tale om høst, og så er nogen, der tænker, okay, det er lige det forkerte årstid, du kommer til at tale om her. Det er jo først senere her. Men det er alligevel ikke helt rigtigt. For Jesus, han havde et helt klart fokus, og havde faktisk flere fokusområder her. Hjemme hos os, der har vi et drivhus. Og når vi kommer hen på foråret her, så begynder vi jo at eksperimentere igen, som vi plejer. Vi har nogle gange sagt til hinanden, det kan ikke betale sig det her. Det er billigere at købe de her cherrytomater, vi sætter i, og de her skoleagurker. Det er meget billigere at købe dem, end al den tid, vi bruger på dem. Nogle af jer kender det. Men alligevel, når vi så nærmer os, så har vi alligevel den følelse af, at det er nu alligevel lækkert. Og kan høste sin egen. Og kan gå ud i drivhuset. Og så høste den her skoleagurk, eller cherrytomat, eller hvad det er. Så når vi køber de her planter, sætter dem i her, hvad forventer vi så? Hvad siger vi? Vi forventer, at der kommer tomat på et tidspunkt. Så vi starter den her proces her. Vi hjemme hos os, der har vi plantekasser. Så jeg rydder op, og jeg får fat i plante. Først så skal jeg starte den her jagt med at finde den billigste plantesæk. Sådan er jeg. Så jeg drøner rundt og finder dem, og kan jeg få dem under en 20, så er det godt. I behøver ikke række hånden op, hvis jeg er på samme måde her. Men jeg kan se, at der er nogen, der genkender det her. Så jeg gør klar, jeg får sat de her planter i, og så starter den her proces her. Så begynder den plant her, og jeg prøver, som jeg plejer at gøre, at nippe de her små ekstra skud her, og prøver at eksperimentere osv. her. Og det lykkes jo på et eller andet tidspunkt, at der kommer nogle tomater ud af det, eller nogle agurker. Og så går man og venter. Og hvad venter jeg på, når de her tomatplanter de vokser, og der kommer de her grønne tomater? At de bliver modne. At de bliver røde. Og det er sådan, det foregår her. Og det her, det er egentlig noget af det, vi skal snakke om den her formiddag her. Det her med, at vi er egentlig en forventning til nogle ting. Og det sted, som jeg godt kunne tænke mig at tage udgangspunkt i Bibelen her, det er en beretning fra Johannes evangeliet i det 4. kapitel. Konteksten i den her beretning her, det er, at Jesus, han er drøner rundt. Han fortæller omkring det, der hedder Guds rige. Han helbreder mennesker her. Og i Johannes evangeliet, der er det egentlig der, han sådan for alvor starter op. Han har et møde med noget, der hedder den samarikanske kvinde. Og det vil sige, at han møder en kvinde, som egentlig er udstødt af samfundet, på grund af de regler, der var i samfundet på det tidspunkt her. Og ham møder han, eller hende møder han, og har en samtale med hende. Og den her samtale fører egentlig til, at hun kommer til tro på Guds rige, på en anden måde, end hun har oplevet før. Og det, der er fantastisk med hende, og nu vil jeg ikke generalisere, det er, at hun kan ikke holde sin mund. Er det ikke fantastisk? Så hun drøner rundt og fortæller hele byen, hvad hun har oplevet. At her er der en mand, som fortæller om min situation, uden at han egentlig aner noget om det. Og midt i den her beretning her, så hopper vi ind og læser nogle vers. Og jeg læser fra vers 35. Fordi disciplerne her, de undrer sig lidt over, hvad der foregik. De undrer sig selvfølgelig over, at han talte med den her kvinde, fordi de gjorde en rabbiner især, og en jøde jo ikke, på tomands hånd. Og de var også lidt forundret over, at han ikke havde fået noget at spise. Det kan vi godt relatere lidt til. Det kan ikke gå for lang tid, uden at spise her. Så de havde nogle overvejelser her. Og så hopper vi midt ind i, hvor Jesus han svarer dem på det her. Jeg læser fra 34, der står, Jesus sagde til dem, min mad er at gøre hans vilje, som har sendt mig, og fuldføre hans værk. Nu har vi lige sunget nogle fantastiske lovsange, og en af dem det er det her med, at vi kan se mennesker, som Gud han ser dem. At vi ønsker at gøre hans vilje. Og her går Jesus et skridt længere og siger, min mad er at gøre hans vilje, som har sendt mig og fuldføre hans værk.
Så går vi videre. Han siger, siger I ikke, 4 måneder tager det endnu, så kommer høsten. Men jeg siger, luk jeres øjne op og se ud af markerne, de er hvide til høst. Den, der høster, får allerede nu sin løn og samler afgrøde til evigt liv, så den, der sår og den, der høster, kan glæde sig sammen. For det gælder det ord, en sår og en anden høster, og jeg har sendt jer ud for at høste det, I ikke har slidt med, og andre har slidt, og I nyder godt af deres slid. Og så læser jeg videre her med vers 39, der står, mange samaritaner fra den by kom til tro på ham, på grund af kvindens ord, da hun vidnede, han har fortalt mig alt, hvad jeg har gjort. Jeg har understreget nogle ting heroppe. Men det, jeg synes, der var interessant i det her, det er for det første, så siger han det her med, siger I ikke, høsten den kommer op den og den tidspunkt her. Og jeg ved ikke, om I kender det her med, at man skal gøre et eller andet, og så leder man efter det perfekte tidspunkt for, at det her det skal ske. Har I prøvet det? I kender nok, jeg ved godt, at jeg ødelægger stemningen lidt, men den her med, at min slankekur, den begynder i morgen. Det har jeg i hvert fald prøvet. Og det her med, at man planlægger og siger, okay, hvis vi får det her perfekte forhold, så gør jeg det her. Og så er vi bygget op, og vi leder efter det her, og det samme siger Jesus til dem her, I ser, at der går en periode her, der forventer den høst her. Men så udfordrer han siger, luk jeres øjne op og se ud over markerne, fordi de er hvide til høst. Og de må have været forvirret, da han stod og sagde det her. Det er jo ligesom om, jeg går ind til mit drivhus her, jeg har lige plantet mine tomatplanter her, og så kommer Jesus og siger til mig, dine tomater de er klar. Så vil jeg da også blive sådan lidt småforvirret. Det er faktisk det, han gør. Han går ind og siger, markerne de er hvide til høst, de er klar til at høste. Og han siger det i nutid. Han siger ikke i datid. Han siger ikke, de bliver klar til at blive høstet. Han siger, de er klar til høst. Hvorfor er det så vigtigt, det spørgsmål her? Eller den her konstatering? Er der forskel på, om vi er i forventning til, at der er en høst, eller vi ved, nu er der en høst? Hvad tænker I? Der er en forskel, fordi hvis man forventer det, så går man og venter på det. Men hvis man ved, høsten den er, hvad gør man så? Så høster man. Og det vil sige, hvis jeg fik at vide, at Jesus, mine tomater de er klar, så går jeg derud og høster dem. Jeg går ikke og venter på, at hør nu her, Jesus. Ifølge min plan og mine beretninger her, så skal de her tomater først være klar sådan midt i juli måned, fordi det er sådan, det plejer at være. Nej, han siger det nu, jamen så vil jeg gå ud og høste dem nu. Og her udfordrer han lidt den her tanke om at lede efter det perfekte forhold her. Og han siger egentlig noget, som er rigtig vigtigt. Det er, han siger, sæt fokus på den her høst. Se på høsten. Han siger, den der høster, den der sår, samler afgrøde til evigt liv, og de kan glæde sig sammen. Men det spørgsmål her, som jeg egentlig har beskæftiget mig med her i de seneste måneder, det er, hvordan ser den her høst ud? Hvordan ser den her høst ud, som Jesus han taler om her? Talte han om korn? Eller kunne det tænke sig, at han talte om mennesker? Han har lige været inde og høst en, og gør det i forbindelse med, at han taler om den kvinde her, som så begynder at vidne. Så han har helt sikkert talt om mennesker. Og selvom man kan føle, at det her, det devaluerer mig, nu bliver jeg tænkt, så kommer det vigtigste faktisk længere hen, og det har jeg prøvet at understrege her. Sådan går jeg stå, så kommer Simon og redder mig. Det er ikke rigtigt, Simon. Ah, det var for hurtigt. Yes. Fordi hvad handler den her høst om? Han siger det nemlig senere. Han taler om det evige liv. Og dybest set så handler det meget kort om, at Jesus han er fokuseret på, at der er mennesker, som kommer til tro på ham, som kommer til at blive disciple af ham, og i sidste ende så ender det om, at vi har et evigt liv sammen med ham. Og det får man ikke bare. Der er en adgang, og adgangen det er troen. Det er troen, der er adgangen til det her evige liv. Det er ikke noget, der kommer automatisk. Det kræver, at du tror på det her. Og der er faktisk noget mere.
Der er faktisk forventning fra Jesus, og det vender jeg tilbage til her. Hvor lang tid var evigheden? I sidder og tænker, hvor vil han hen nu? Hvad går vi og venter på nytårsaften? Klokken 12. Fordi der skal vi se 90 års fødselsdag. En gang til. 11:30 er det 90 års fødselsdag, det er rigtigt, ja. Den skal vi se. Jeg opdagede faktisk noget nyt i år i den. Jeg har set den rigtig mange gange, men jeg så noget nyt. Er det ikke utroligt? Og så kan I sidde og tænke over, hvad alverden har opdaget. Det må I selv finde ud af. Så venter vi på, at vi sidder og kigger på fjernsyn, fordi klokken der skal blive 12. Og så er der forskellige traditioner. Nogle de skåler i champagne, nogle de spiser kransekage, nogle de skal hoppe ind i det nye år. Og det var første år, jeg fandt ud af, hvorfor nogen, der gør sådan på den måde her. Og det er fordi, det gamle år her, det skal ikke hænge fast til en, så derfor skal man hoppe ind i det nye år. Det gamle liv er forbi. Det er jo næsten helt bibelsk, også når man bliver døbt, at det gamle liv, det er forbi her. Og så er vi i forventning her. Men uanset hvad vi gør, så er det her, det er kun en periode. Det er ikke intet i forhold til det evige liv. Det samme gælder, hvis vi oplever lidelser. Hvis vi oplever udfordringer. Hvis vi oplever trængsler. Så er det kun en periode i forhold til hvad? Det evige liv. Og det er det, der egentlig er kunsten, det er nogle gange at løfte blikket og løfte og se, at Jesus han taler om, at der er adgang til den her evighed. Og den her evighed, den vil han gerne invitere høsten, os mennesker, til at være en del af. Og her der står der, at der var mange, der kom til tro på ham. Og det der spørgsmål her, der er så vigtigt, det er, hvad kom de til tro på? Jamen, de kom tro på ham. Tro på ham som adgangen til det evige liv. Også at han kan helbrede. At han kan, ligesom Dennis han sagde, han kan bringe håb ind i vores situationer. Men det, der var vigtigt i det her, Jesus han sagde, det var, at han havde et helt klart fokus. Og det var høsten. I Matthæus 9, der har han den samme beretning. Men der siger han på et tidspunkt her, at høsten er stor, men arbejderne er få. Bed derfor høstens herre om at sende arbejderne ud til sin høst. Så igen er Jesus fokuseret på høsten. Og hvem er høsten? Hvem er høsten i dit liv? Hvem er høsten i dine omgivelser? Hvem er høsten for os som kirke? Og det kan være alt lige fra vores familier, vores bekendte, til vores børn, vores teenager. For ligesom en mark er fuld af rigtig mange korn, så er høsten stor. Og Jesus han siger, at den er moden. Der var noget, der gik op for mig her imellem, og julen nytter, og det har jeg aldrig tænkt over før. Jeg hørte en, der prædikede her, og lige pludselig så spurgte vedkommende, har I nogensinde tænkt over, at Jesus han faktisk og afviste nogen, som ville følge ham. Og det vedkommende lagde frem, det var, at der var nogle eksempler på, at der var for eksempel en fyr, som var besat af dæmoner. Og Jesus han kaster dæmonerne ud af ham, så han bliver normal igen. Og så var hans første intention, det var jo at følge Jesus. Jeg vil gå med dig. Men Jesus han sagde nej. Hvorfor gjorde han det? Hvad siger du? Han skulle gå hjem til sin landsby og dele det, han havde oplevet. Det synes jeg er vildt. Og det må også have været noget af en overvindelse for den mand her, fordi nu havde han oplevet det, han egentlig havde drømt om, måske hele sit liv. Og så siger Jesus noget helt andet, end han måske forventede. Men fordi Jesus, han havde fokus på høsten. Så det her, det er... Der kom den her, ja. Jesus, han gik omkring i alle byerne og landsbyerne, underviste i deres synagoger, prædikede evangeliet om riget og helbredte al sygdom og lidelse. Og da han så folkeskarne, ynkede sig over dem, for de var vanrøgte og forkomne, som den får uden hyrde. Da sagde han til sine disciple, høsten er stor, men arbejderne få.
bed derfor høstens herre om at sende arbejderne ud til sin høst. Tak fordi vi lige fik frem her. Prøv at lægge mærke til, hvad der står her. Og lægge mærke til de ord, som jeg har understreget her med rødt. Det første ord, jeg har valgt at understrege, det er ordet gik. Jesus han lavede ikke en eller anden base i Nazaret, eller Kapernaum, eller Jerusalem. Han bevægede sig rundt til der, hvor høsten den var. Der står, hvad han gjorde. Han prædikede evangeliet om riget og helbredte alt sygdom. Og så læg mærke til, at der står også lidelse. Så det var noget af det, Jesus han gjorde, da han bevægede sig rundt. Og så står der, at han ynkedes over de her mennesker. På engelsk der står der compassion. Og vi tænker, at det her det er sådan en form for medfølelse for de mennesker her. Og det havde Jesus også, han havde medfølelse for dem. Men hvis man graver ind i ordet, i roden af det, så havde hebræerne på det tidspunkt der, så havde de en fornemmelse af, at følelserne de sad i maven. Kender I det? Kender I det her med, jeg har en god mavefornemmelse af det her? Jeg har en god følelse, eller jeg får ondt i maven af det her. Så de havde en anden fornemmelse af, at de her følelser de sad i maven. Og det ord, der bliver brugt her, det var faktisk den her, at vedkommende havde sådan en medfølelse, eller compassion, eller ynke så meget over vedkommende, at det gjorde helt ondt i maven. Sådan havde Jesus det med mennesker. Det store spørgsmål, det er, og det har jeg spurgt mig selv, har jeg det på samme måde? Når vi står og synger her, jeg vil gå, eller jeg vil se mennesker, som du ser dem, tænker vi så over, hvad vi egentlig synger? Tænker vi egentlig over, hvordan Jesus ser mennesker omkring os? Hvordan Jesus han ser høsten? Det her, det var sådan hovedfokus for Jesus her. Så taler han lidt omkring andre områder, han er fokuseret på. Det ene, det er det her med, elsk Gud og din næste. Og i Matthæus 22, der ser man den her beretning om, at der kommer en af de skriftkloge her, som vil vide, okay Jesus, hvad er det største bud i loven? Hvad er det vigtigste? Hvad er du mest fokuseret på? Og så svarer Jesus sådan her, du skal elske Herren, det Gud af hele dit hjerte, hele din sjæl og hele din sind. Og det er det største og det første bud, men der er et andet, som står lige med det. Du skal elske din næste som dig selv. Og det spørgsmål, der automatisk dukker op, det er, hvem er min næste? Især i den her tid. Hvem er min næste? Og jeg ved godt, at det er udfordrende, fordi det provokerer lidt den her tankegang om, at vi bliver grebet af os selv. Vi bliver grebet af det at køre vores eget liv. At vi nogle gange glemmer den verden, der er omkring os. Så Jesus han havde helt klart fokus på at elske Gud og elske sin næste. Og så siger han videre, og det er fra Matteus evangeliet kapitel 28, vers 18-20, der står der, og Jesus kom hen og talte til dem og sagde, mig er givet al jagt i himmel, eller magt i himlen på jorden, gå derfor hen og gør alle folkeslagene til mine disciple, i det døber dem i faderen og syndens og Helligåndens navn, og i det I lærer dem at holde alt det, som jeg har befalt jer. Og se, jeg er med jer alle dage ind til verdens ende. Jeg har igen understreget nogle ord, hvis I kigger derop. Ordet gå. Hvad betyder det? Det er en aktiv handling, ja. Disciple. Hvad er det for noget? Det efterfølger Jesus, ja. Og det er det der med, at vi bliver meget fokuseret på, at folk skal komme til tro, men dybest set så siger Jesus, at vi skal gøre disciple, efterfølgere af ham. Og han beskriver selv her, hvad det handler om, ved at lære dem det, som jeg har lært jer. Og så siger han, se jer med jer alle dage ind til verdens ende. Prøv at fokusere på den sidste sætning, se jer med jer alle dage ind til verdens ende.
I morges, da jeg stod op, der havde jeg, jeg var lige ved at sige, præstationsangst. Forstået på den måde her, at jeg, da jeg vågnede, så tænkte jeg, kan jeg vide, om det går her i dag? Det er der ikke nogen af jer forkyndere, der har prøvet. Men jeg havde virkelig den her, kan jeg vide, om det er det rigtige budskab, der er kommet her i dag? Er det det, jeg skal dele? Og jeg begyndte at blive fuld af de her tanker. Åh, hvad nu? Og sådan havde jeg det. Jeg havde det virkelig sådan, åh. Og så kører man herud, og det er tåget. Ikke også? Ikke noget med solskin og sådan noget her. Man kommer herud, og så videre, så videre. Så jeg havde sådan, åh, hvad nu? Så sker der to ting. Den første, det er, at Gud han siger til mig, okay, hvem er det egentlig, der er charge her? Og der gik de op for mig, jamen jeg skal åbne min mund, og så skal jeg gøre det, som jeg fornemmer Gud, han beder mig om. Så kan jeg faktisk ikke gøre mere. Åh, ja. Og I tænker, åh, det kunne du godt. Ja, det må I så selv om. Det andet, jeg oplever, det er jo, at da jeg så igen, Dennis han begynder at synge lovsangene her, så hænger de fuldstændig i tråd med det, jeg skulle dele her i dag. Så de sange, som Dennis måske har valgt, og det har han valgt uden inspiration her, de er fuldstændig i tråd med det, jeg vil dele. Og så kunne jeg mærke, okay, Gud han vil noget, den her formiddag. Hvorfor siger jeg det her? Det er fordi, uanset hvad vi føler, så er han med os. Uanset om vi ikke har gåsehud, eller hvad vi fornemmer, så er Gud der. Fordi han siger her, se, jeg er med jer alle dage. Der står ikke kun, når det er solskin. Når du har det godt. Der står alle dage. Og det er uanset, om du har en dårlig hård dag, eller om du har en god hård dag, så er Gud der. Er det ikke fantastisk? Yes. Mere kompliceret er det ikke. Og ind til verdens ende, det vil sige ind til evigheden, den begynder. Jeg vil godt begynde at binde det her sammen, fordi jeg kommer til at dele lidt mere om det her senere her. Men de her tre ting, jeg har delt her, det her med at bede for høsten, elsk din næste og disciple, de hænger sammen med det her at bede. Og jeg kan lige så godt sige med det samme her, du kan ikke begynde at bede for nogen eller noget, uden at det forandrer dig. Uden at din nød for den her person vil begynde at tage til. Her i inden julen, sidste november her, der havde vi et bønnemøde her i kirken. Og det vi egentlig gjorde, det var, at vi samlede dem, som havde lyst til at komme. Vi havde besøgt David Hodgson. Og så lavede vi sådan en aften her, hvor vi startede med at tilbede Herren sammen, stille og roligt. Og så søgte vi ham sammen. Vi tilbad ham, vi bad sammen. Og noget af det, vi satte os frem til, det var, at vi sagde, at vi ville fornemme, hvad vil Herren gøre her i den kommende tid. Og det, der var sjovt, det var, at der kom nogle ting frem. Og det var ikke sådan noget med, at vi stod, Hodgson og jeg, og fortalte, hvad der skete her. Det var folk i salen, der fornemmede og bekræftede, at Helligånden har gang i et eller andet. Og noget af det var meget praktisk. Og når jeg deler det den her formiddag, så er det for at vise, og også opmuntre jer til, at I begynder at bede, at vi begynder at bede, at jeg begynder at bede ind i de her situationer her, som jeg lægger frem her. Godt. Det første, skal jeg lige se det her, ja, det er vores skolesituation her i byen. Til de her, som ikke ved, hvad det handler om her, så har vi endnu en gang en situation, hvor vores skole i Blåhøj her, den er udfordret. Og den skal vi bede ind i. Den situation. Hørte I det? Vi skal bede om, at Gud han må vise os, hvad der skal ske. Der er folk, der spørger, skal I starte en skole, spørger han kirken om. Men Gud må vise os, om det er det, vi skal. Mere kompliceret er det ikke. Så gå ind og bed i denne situation her. Det oplevede vi helt klart, at vi skal bede ind i her. Det næste, og det var interessant, det var, at der var flere, der oplevede det her med, at der kommer nye erhverv eller handel til byen her. Hvad tænker I om det? Er det ikke vildt? Fordi vi kan godt vende os til, at det her det er en by, der bare går ned ad bakke. Vi bliver færre og så videre her. Men hvad nu, hvis det var anderledes? Hvad nu, hvis der lige pludselig kom et supermarked til byen, hvor der en, der talte om? Er det ikke vildt? Kan det ske af naturlige årsager?
Jeg tror, at det kan ske, og på den måde kan Gud vise, at jeg er med her. Så var der også nogen, der snakkede og oplevede det her med lejligheder, at der blev endnu flere lejemål, sådan at der kunne faktisk blive bygget flere lejligheder. Der kunne vi sige, at det sker allerede her. Så det er sådan tre rent praktiske ting her. Nu skal jeg lige selv følge med her. Tak skal du have, Simon. Jo. Og så den sidste, og det var lidt interessant. Det var de andre også. Den sidste her, der stod der, som der var enighed om. Okay, tak skal du have. Der stod enhed i kirken, at den må blive bevaret. Og der kan vi mærke, at det ikke kun kirken, men det er også egnen her. Det her med, at vores enhed i kirken, den bliver bevaret. Dronningen, hun sagde det faktisk også. Vi skal ikke gå i samme takt. Det vil sige, vi skal ikke være ens. Men vi skal behandle hinanden med respekt. Uanset hvilke holdninger man har, så er det den måde, at vi kan bevare vores enhed på. Og den er så vigtig, den her enhed. Den er en del af Guds fulde rustighed. Nemlig villigheden til at gå med fredens evangelium. Og freden, det er en del af enheden. Så noget af det, vi skal, det er, at vi skal beskytte enheden. Og Gud har faktisk givet os nogle værktøjer til det. Jeg kommer til at tale om det senere her. Det her med, hvordan beskytter vi enheden. Men det skriftsted her, som jeg har lyst til at tage med her, det er fra Jeremias kapitel 29, vers 7. Konteksten her, det er, at Israel er blevet kommet i landflygtighed. Og de sukker og drømmer selvfølgelig om at komme tilbage til Israel igen. Men profeterne, der er forskellige typer for profeterne, og en af dem er Jeremias. Og han skriver ned, hvad Gud han siger til ham, og i kapitel 29, vers 7, der står der det her op. Stræb efter lykke og fremgang for den by, jeg har ført jer bort til, og bed til Herren for den, at det går godt, så går det også jer godt. Så vi er tilbage til det her med bede igen. Vi er stadigvæk en regional kirke. Vi fokuserer ikke kun på Blåhøj. Vi kommer også til at fokusere og gøre det på Give, på Brande, på Grindsted, på Billund, bare for at nævne den. Det er ikke glemt. Men alligevel så taler Gud om nogle ting her. Og der er det rigtig vigtigt, at fredens evangelium, at enheden i kirken, den bliver bevaret. Da vi havde besøg af Hudson her sidst, der profeterede han, at midt i den her tid med covid-19, der vil Gud åbne nye døre for jer. De døre, som åbner sig, er nogen, som I ikke forventer. Og det må vi se. Vi må have forventning til og drømme om, at vi får lov til at se nogle ting ske, som vi ikke havde forventet før. Og hvor kunne det være vildt, hvis skolen blev reddet, hvis der kom et supermarked til byen, hvis der flyttede endnu flere folk til byen her, når man nu forventer det modsatte i samfundet. Er det ikke rigtigt? Kunne det ikke være fantastisk at rejse op og sige, det er ikke noget, der sker ved menneskehænder, det her. Men det er, fordi Gud, han ønsker, at den her by her, den skal være velsignet. Og det her, det ikke bare bliver holdt inde i kirkens fire vægge her, men det får lov til at sprede sig til den egen, som vi er en del af. Kunne det ikke være fantastisk? Amen. Og det tror jeg, at vi skal bede ind i, at vi skal blive ved med at holde fast i det her. Det, jeg vil slutte af med at sige her til sidst, det var, at jeg blev udfordret her mellem jul og nytår. Fordi jeg blev udfordret, at lige pludselig var der en, der sagde til mig, at Jesus han havde et kærlighedssprog. Jeg ved ikke, om der er nogen af jer, der nogensinde har hørt om det her, men man har et kærlighedssprog. Den måde, som man føler sig elsket på. Jeg har et kærlighedssprog. Men den her person udfordrer dig og sagde, Jesus havde også et kærlighedssprog. Og det kærlighedssprog, det var faktisk lydighed. I Johannes 14, vers 16, der siger han, elsker I mig, så hold mine bud. I Johannes 15, 10, der siger han, holder I min bud, så vil I blive min kærlighed.
Og i 1. Johannes brev, det 5. kapitel, vers 3, der siger han, for dette er kærligheden til Gud, at vi holder hans bud, og hans bud er ikke tunge. Er det ikke vildt? Så når Jesus taler til os, han elsker os, men så har han faktisk en forventning om, at vi lytter til ham, og er lydige, når han taler til os. Det handler ikke om tro, men det handler om lydighed. Og har du lyst til at grave ind i det, så prøv at læse Jakob 2. kapitel, hvor Jakob han taler om det her med tro uden gerninger. Hvad det er for noget. Personligt har Gud bedt mig om nogle ting her i det kommende år. Noget af det, som jeg tror, jeg kommer til at sætte fokus på. Det første, det er, at jeg kommer til at forkynde Guds ord endnu mere. Og det kommer jeg til at gøre via nettet blandt andet. Og det vil jeg også sætte noget tid til. En anden ting, det er, at jeg tror på, at vi som kirke skal have endnu større fokus på vores mindre fællesskaber. Og det kan, uanset om det er netværksgrupper, om det er børne- og ungdomsaktiviteter, at vi anerkender og fokuserer på de mindre fællesskaber, så det ikke kun handler om gudstjeneste, men at vi kirke er ikke kun her, men det er ude, der hvor vi er. Så ved I, hvad jeg går efter. Og det fornemmer jeg, jeg skal gøre. Og så vil jeg gerne vise Jesus, at jeg elsker ham, ved at være lydig imod det, han siger til mig. Og så må tiden jo vise, om jeg har hørt rigtigt. Amen. Lad os bede sammen. Det, jeg godt kunne tænke mig, at vi gør nu her, det er, at jeg beder en bøn. Og så vil jeg godt bede dig om at hjælpe mig, Dennis. Fordi at... godt tænke mig, at vi synger den der anden sang, du har valgt. Og grund til, at jeg godt tænker mig, at vi synger den, det er, fordi det er egentlig en form for en gensvar til Gud. Syng den. Reflekter over den. Når Dennis har begyndt her om lidt. Men det, jeg godt kunne tænke mig at bede om nu her, det er, at jeg gerne bede en personlig bøn for dig. Jesus sagde, at vi skulle gå ud og helbrede lidelser og sygdom. Så derfor har jeg lyst til at bede for det, som det første. Og så har jeg lyst til at bede om, at Gud må vise dig, hvor du skal gå. Og den måde, han gør det på, det er at vise dig høsten. Hvis ikke vi har en medfølelse for høsten, hvis ikke vi ynkes over den, så ser vi den ikke. Jesus, jeg takker dig, fordi du er med os her. Tak, fordi vi må se tilbage på et fantastisk år i 2021, uanset om det har været med udfordringer eller sejre, Herre. Men vi ønsker at løfte blikket og se fremad, Herre. Og der vil jeg gerne starte det her år med at bede for hver eneste en, der er syg iblandt os, Herre. Du minder os om mennesker lige nu, Jesus. Og der beder jeg om, at du griber ind i de situationer, uanset om de ligger på hospitalet, om de går hjemme, om de sidder her i salen, Herre. Der beder jeg om, at du griber ind med din lægende kraft lige nu, Jesus. Så beder jeg for enheden, jeg beder for freden, at den må være en del af os som kirke. Vi må beskytte den, Herre, og værne om den, uanset om den bliver presset på forskellige fronter, Herre. Og så beder jeg for den her høst, far. Jeg beder om, at vi må få nød for den, Herre. At vi må ligesom dig må ynkes over den, og få medfølelse for den, Herre. Ikke fordi vi er bedre end andre, Herre, men fordi vi ønsker, at flere mennesker skal få adgang til dig, Herre, skal lære dig at kende, Herre, skal komme på den her vandring med dig, Herre, og opleve din kærlighed, som ikke kun varer i en periode, far, men som varer i en evighed, Herre. Tak, Jesus. Tak af de her fire ting, som vi har nævnt den her formiddag, at det må være noget af det, der kendetegner vores bønneliv i den kommende periode, og at vi må se det ske, far. At vi må se skolesituationen blive løst, herre. At vi må se, at der kommer handel tilbage til byen her, far. At vi må se, at der kommer flere steder at bo her, og mennesker flytter ind i dem, far. At disse tre ting også løser sig for byen her, herre. Men at vi stadigvæk ser byerne omkring os også, Jesus.
Så vil jeg opmuntre dig til, hvis ikke du endnu har sagt til Jesus, Jesus, jeg ønsker at være en del af dig her, og du bliver en del af mig, så gør det den her formiddag. Du kan gøre det hjemme i din stue, vær du bedre til ham, taler med ham, og så du oplever, at hans fred, den fylder dig. Så lad os synge den her sang sammen, og så brug den til at reflektere over budskabet den her formiddag. Opvis mit indre, så jeg kan lære at tænke som dig. Og Gud, åbn mit